Det her, det er spildevandsslam fra dyr eller mennesker. Bio2Oil presser slammet ind i små rør ved hjælp af et tryk på over 200 atmosfærer. Her bliver det varmet op, hvorefter der kommer tyk, fed olie ud, der kan laves til brændstof til fly, skibe og biler, for kun en tiendedel af den energi, der skal til for at producere fossil olie. Men hør mere her. Det kan være i fuld skala, så er anlægget lidt større at kunne stå i en by som Fredericia eller Randers, hvor det omdanner al byens spildevandsslam til en bæredygtig råolie, som kan bruges til at lave jetbrændstof eller brændstof til skibe og brændstof til biler. Det der sker, det er, at biomassen, spildevandsslammen, bliver pumpet op til et meget højt tryk. Og det 200 atmosfæres tryk via en pumpe, der sidder her. Og så går vi rundt her, og så kan vi se, når biomassen kommer ind fra den der højtrykspumpe, hvor det er kommet op til 200 atmosfæres tryk, så går det først igennem varmeveksleren hernede. Der er 24 meter af sådan noget rør her, hvor det går igennem. Så går det videre op igennem en trim heater, som vi kalder det, en hedeenhed. Det går fra 300 grader Celsius op til 350 grader Celsius, når det kommer ud af den her. Og til sidst så løber det så helt op i reaktoren her, hvor det sådan set bare bliver holdt ved den der temperatur, typisk sådan noget som 350 grader Celsius, som vi holder det. Der er der 60 meter heroppe. Når det så går ned tilbage igennem andre 24 meter igennem varmeveksleren, så kommer det ud ved en 60, 70, 80 grader. Og det er så den blanding af vand og olie, som vi separerer til sidst og får det der tykke, tjæreagtige olie. Det smarte ved den her olie, det er, at det kul, der er i den her, og det vil sige, det CO2, der dannes, når vi har brugt i et fly eller en bil, det var faktisk noget CO2, der var oppe i atmosfæren sidste år. Så det er meget mere bæredygtigt, end hvad man ellers skulle forestille sig. Bio2Oil samarbejder med innovationsplatformen LINX. Herigennem har Bio2Oil adgang til de fremmeste neutron- og røntgenforskere. Altså LINX beskæftiger sig med materialer, og LINX beskæftiger sig med røntgen- og neutronstråling. Og materialer, det har vi alle steder her omkring. Det er stål, det er højavanceret stållegeringer osv. Herinde i der sidder der en ventil, som skal skifte mellem 200 atmosfærer og 1 atmosfære almindeligt tryk et par hundrede gange i timen. Det er virkelig, virkelig hårdt for et hvert materiale, men hvis man bruger røntgenstråling, så kan man altså kigge ned på detaljerne i, hvordan slider det, hvor lang tid kan det holde, hvad skal man gøre for at gøre det bedre, for at gøre anlægget mere robust, osv. Og det er noget, som har en konkret værdi for en virksomhed som den her.